måske. Selv den vej, man kan ikke se dig. Lad mig danse op og ned og se for dig. Nu er vi kommet. Jeg siger, du skal lige filme os, mens vi snakker. Ja. Vi er nogle TikTok-stoppere også. Så skal vi stå foran Mæbyskolen. Det er også interview her. Har vi ikke en pen? Den optager jo for helvede. Den her, Natasha. Okay. Kan vi lige ved det, du har sagt? Nu er vi kommet til Mæby. Og vi vil godt interviewe nogle folk. Vi finder lige nogen. Hvad var dig? Hvad ved du om Mæby? Om Mæby, ja. Der var ikke nogen piger. Ej, hvor sjovt, mand. Det har jeg også lavet engang. Ja. Vi spørger nogle af de små børn, der kommer. Hey! Hej. Hvad ved du om Mæby? Ingenting! Og lad os lade mig en mikrofon. Ikke noget om. Gå nu væk! Gå væk! Det gør også, når man rører mikrofonen. Hey! Slip nu! Gå væk! Og der bliver Natasha og Louise voldtoget. Voldtoget. Vi spørger lige Thijs. Thijs, min ven! Jalla! Det er TT! Hvad ved du om Mæby, Thijs? Det gør. Lad du være, mand! Køb din egen! Gå væk! Hallo! Okay! Hvad så TT? Hvad ved du om Mæby? Hej, brudskidt! Jamen, det er jo lille brudskidt! Det er puha! Det er det børn 2900 happiness, mand! Jeg fik dig! Hallo, prøv at hente pinden. Prøv lige at vente pinden. Er du rundtosset, hva'? Fedt og guf! Hvad sker der? Haha, I er så grimme. Skal jeg vores pik også? Joachim. Hvordan film?